Video om ligningen for en ret linje på normal form. Vi starter med et koordinatsystem. I det koordinatsystem er der et punkt. Punktet kalder vi P0. Punktet P0 har koordinaterne x0, y0. Vi har også en vektor n i koordinatsystemet. Den har koordinaterne a, b. Og med ligningen for en ret linje, så skal den tage udgangspunkt i disse to ting. Vi skal se på den linje, der går gennem P0 og er vinkelret på n. Det betyder, at vi har en ret linje i koordinatsystem, der skal være vinkelret på vektor n her. Derfor kaldes det en normal vector. Og det vil sige, at linjen, vi kigger efter, må jo have en form, der ser sådan ud som her. Den blå linje L går gennem P0, og den blå linje er vinkelret på n-vektor. Så den søgte linje L har vi her. Vi tager og flytter vores normale vektor ned med udgangspunkt i P0. Det ser sådan ud. Og så tager vi og introducerer punktet P, der er et løbende punkt på linjen. Og et løbende punkt på linjen her kan ligge alle steder på linjen, så P har koordinatet x, y og er altså det variable punkt på linjen. Det variable punkt på linjen her P og indvektoren er indtegnet her, og vi ser, at vektoren fra P0 til P har koordinaterne givet ved følgende udtryk her. P0P-vektor er lige med først P's koordinater minus P0's koordinater. Og det er den normale formel for koordinaterne for en vektor mellem to punkter i koordinatsystemet. Og som vi kan se her, kan vi se, at vektoren, den grønne vektor her, den er vinkelret på den røde vektor, når punktet P ligger på linjen. Og linjen L har vi altså tegnet her, og igen de to vektorer, og vi kan se, at punktet P her, det punkt ligger på linjen L, lige netop når at n vektor er vinkelret på P0 P vektor. Hvis punktet P havde ligget uden for linjen herude, så kan vi jo se her, at P0 P vektor den er ikke længere vinkelret på en vektor. Og på samme måde, hvis vores punkt P ligger herude, så vil P0P-vektor heller ikke være vinkelret på inden. Så vi har altså en situation, hvor vores punkt P lige netop ligger på linjen L, når at N er vinkelret på P0P-vektor her. Det kan vi skrive op som en ligning. N er vinkelret på P0P-vektor, det betyder, at skalarproduktet af de to vektorer, altså prikproduktet, inden prik P0P er lige med 0. Vi skriver det op som koordinater. ind har koordinaterne A B. P0P har disse koordinater. Det er et prikprodukt, så vi ganger ud. Første koordinat gange første koordinat, det er her A gange x minus x0. Anden koordinat B gange med anden koordinat y minus y0 har vi her. Og der er plus imellem, når det er et prikprodukt. Dette udtryk her er det, vi normalt kalder ligningen for en ret linje på normal form. Den er let at huske. A og b er normalvektorens koordinater. x og y er det løbende punkt. x0, y0 er det faste punkt. Denne ligning kan man også regne videre på. Man kan gange ind i parentesen, så bliver det a gange x har vi her. Minus a gange x0 har vi her plus by har vi her, plus b gange minus y0, det er minus by0, har vi her. Vi kan flytte lidt rundt på det. ax-ledet har vi også her, by-ledet sætter vi hen. så vi har altså her, de to passer sammen, og de to passer sammen. Så har vi tilbage minus ax0 minus by0, det har vi så her, minus ax0 minus by0. Det der er et konstant tal. Og det kalder vi se. Så vi har altså AX plus BY plus C, hvor C så er givet ved minus AX0 minus BY0. Denne her form kaldes også ligningen for en linje på normal form. Så vi bruger de to former normalt, denne her og denne her. Slut.